Indgreb i en ligevægt af Nicole Sander og Pernille Pausgaard, 2. sæt. Her ses en agenda over, hvad vi vil komme ind på under fremlæggelsen. Hvorfor? Formålet med øvelsen er at undersøge, hvordan en homogen ligevægt forskydes ved forskellige påvirkninger udefra. Vi skal i denne øvelse se på, hvilken indflydelse koncentrationens volumen og temperaturændringer har på ligevægtsbeliggenheden. Først startede vi med at lave en ligevægtsblanding, der er gentaget i alle forsøgene. Den består af 5 ml demineraliseret vand, som vi puttede i et almindeligt bægerglas. Efterfølgende tilsatte vi ca. 5 dråber 0,1 molær FeNO3 samt ca. 5 dråber 0,1 molær KSCN og omrørte i et minuts tid, og ligevægtsblandingen fik en slags kobberbrun farve. Efterfølgende fyldte vi 7 mikroreagensglas op med blandingen. Endvidere foregik de 7 forskellige forsøg, hvor vi tilsatte forskellige stoffer til blandingen, for at se, hvordan ligevægtsblandingen ville reagere ved de forskellige stoffer. Ligevægtsloven for ligevægtsblandingen. Først så kan vi se ligevægtsblandingen, der reagerer heroppe, og så kan vi se ligevægtsloven nedenunder. Og som vi kan se, på brøkstregen ved ligevægtsloven har vi rektangerne under brøkstregen og produktet over brøkstregen. Her ser vi vores resultater, og på resultaterne kan vi se, at ude til venstre, hvilket forsøg der er tale om. I næste række kan man sådan se ændringerne, der er sket, altså om det enten er blevet tilsat stof, eller om der er blevet fjernet stof, og om det er blevet opvarmet eller nedkølet. Yderligere kan vi se, hvilke observationer der ligesom er blevet gjort, om det har ændret sig, og hvad der er sket om farveændringen. Om der er sket en farveændring. I forsøg 1, der kan man så se, at det er blevet mørkere, når jern 3-ionen tilsættes. I forsøg 2 kan man se, at når vi fjerner jern 3-ionen, bliver blandingen farveløs. I forsøg 3 kan vi se, at når vi tilsætter kaliumcitrinat, bliver blandingen meget mørkere, næsten sort. I forsøg 4, når vi tilsætter sølvnitraten, bliver blandingen nærmest helt grumset med bundfald, var den her. I forsøg 5, altså når vi opvarmer blandingen, så kan vi se, at blandingen bliver meget lysere. Forsøg 6 viser, at der ikke sker nogen ændring, når vi nedkøler blandingen. Og vores kontrolforsøg, altså forsøg 7, kan vi se, at fortyndelsen af kaliumpermanganat, først sker der ingen ændring, og da vi så stadig ser gennem det samme antal molekyler, og derfor beholder stoffet sin oprindelige farve uden ændringer. Dog kan vi se, at vores egen fortyndelse af vores egen opløsning bliver blandingen meget lysere. Så har vi en resultatbehandling. Og først så vil vi starte med at forklare Le Chateliers princip, der går på, at ved et indgreb i en ligevægt vil ligevægten forskydes i en retning, så indgrebet formindskes. Fra sidste diasag kan vi se, at vi har tilføjet en ekstra kolonne helt ud til højre, der definerer en fortolkning af de forskellige forsøg, altså om forskydningen sker mod højre eller venstre. Og i forsøg 1 kan vi se, at når vi tilsætter jern 3-ioner, så bliver blandingen meget mørkere. Ud fra dette kan vi konkludere, at reaktionen går mod højre, det vi ved, at den originale blanding er rød. Det vil sige, at der er flere reaktanter, og eftersom vi tilsætter jern 3-ionen, så derfor så vil den forsøge at opnå ligevægt på begge sider ved at skabe mere produkt. Og i forsøg 2 kan vi se, at farven bliver farveløs. Det vil sige, at al farven forsvinder, og der nu er mindre reaktant end produkt, og derfor så vil den forsøge at opnå ligevægt ved at skabe flere reaktanter, så derfor så går reaktionen mod venstre. Og i forsøg nummer 3, så kan vi se, at farven bliver meget mørkere, efter at vi har tilsat KSCN. Den vil altså forsøge at skabe ligevægt ved at skabe mere produkt for at kompensere for den store mængde på reaktantsiden. Altså det vil sige, at den går mod højre. Og i forsøg 4, så kan vi se, at der sker en forskydning mod venstre, da der bliver dannet bundfald. Den binder sig til SCN, og derfor vil der være mere produkt end reaktant. Altså reaktionen går mod venstre. Og i forsøg 5, eftersom blandingen bliver lysere, vil den gå mod venstre. Vi kan se, at der bliver tilført varme til blandingen, så derfor så vil det være den endoterme retning, at den vil forskydes. Og i forsøg 6 kan vi se, at farven på blandingen ændrer sig meget lidt i farven, da den bliver mørkere. Eftersom vi tænker til temperaturen, da vi køler blandingen ned ved den eksoterme retning, altså højre retning. I forsøg 7 kan vi se, at da vi startede med at fortynde kaliumpermanganat, der forblev farven ligesom uændret, da vi stadigvæk ser ned igennem det samme antal molekyler, da det blot er et stof, der er tale om. Og i forsøg 7 fortyndede vi vores egen ligevægtsblanding, og der kunne vi se en tydelig ændring, da blandingen blev meget lysere.
Her ser vi så resultaterne, hvor det første billede viser reagensglassene med ligevægtsblanding, og på det næste billede, det billede længst til højre, der ser vi de reagensglassene, hvor de første 5 reagensglas har reageret. Her kan vi se i forsøg 7 en visuel fremstilling af, at farven ikke bliver lysere, når vi fortynder kaliumpermanganat. Og her kan vi så se vores egen ligevægtsblanding, der er blevet fortyndet, og vi kan se tydeligt på reagensglasset længst til højre, hvordan den er blevet mere lys. Så har vi en diskussion. Og forsøg 1, det har ligesom, eftersom at vi tilfører en reaktant, forventer vi, at blandingen bliver mørkere ud fra det. Vi ved, at reaktionen vil gå mod højre, da den vil forsøge at skabe ligevægt ved at lave mere end et produkt, hvilket også ses på vores observationer. I forsøg 2, her fjerner vi en reaktant, det vil sige, at reaktanten er nu mindre end produktet, da der er færre molekyler på reaktantsiden end produktsiden. Derfor vil reaktanten løbe mod venstre, da den ikke vil skabe ligevægt, og det skaber sådan flere reaktanter, hvilket også ses på vores reaktioner. I forsøg 3, her tilfører vi igen et stof, og her er der mere reaktant end produkt. Her vil det igen forsøge at skabe ligevægt ved at skabe mere produkt, som vi kan se på vores observationer, når blandingen bliver mørkere. Og forsøg 4, eftersom acetylnitrat den er bundfald, binder det sig til SCN-ionen og derfor mere produkt end reaktant. Ud fra dette vil reaktionen løbe mod venstre, da den vil forsøge at opholde ligevægten. Og som vi kan se, sker en fældningsreaktion, som vi kan se, når der bliver bundfald. I forsøg 5 kan vi se, at når vi ved, at temperaturen bliver hævet, så sker der en forskydning i en endoterme retning, altså den forbruger varmen. Dette kan vi også se, når reaktionen går mod venstre, da der er mere produkt end reaktant, og derfor vil ligevægten forsøge at vedligeholdes. Dette kan også ses på vores observationer. Og i forsøg 6 kan vi se, at når vi sænker temperaturen, så sker der en forskydning i en eksoterme retning, altså i den retning, hvor den ligesom vil udvikle varmen. Vi kan også se, at den eksoterme retning i dette tilfælde er mod højre, da der nu er mere reaktant end produkt, vil farven blive lidt mørkere. Dette kan også aflæses på vores observationer. I forsøg 7, hvor vi startede med at fortynde kaliumpermanganatet, der skete der som forventet ikke nogen ændring, som der også kan ses på vores observationer. Og i forsøg 7, hvor vi fortyndede vores egen ligevægtsblanding, skete der det, at man kunne se en tydelig fortynding, fordi at det er en blanding af flere stoffer, og derfor er der sket en kemisk reaktion. Derfor ser vi ikke længere ned igennem det samme antal molekyler, fordi fortyndingen betyder, at vi ændrer volumen, altså volumen bliver større, og derfor falder koncentrationen på alle de der forskellige stoffer med 50%. Ud fra vores resultater kan vi konkludere, at alle forsøgene er gået som forventet, og de er derfor lykkedes.